Velkommen tilbage. Vi er klar med en ny workshop. Den står vi for. Yes. Jeg har glædet mig. Det har jeg også. Godt. Den skal handle lidt om børnerettighederne. For sidste år var det 30 år siden, at børnekonventionen havde 30 års fødselsdag. Det er jo ikke forfærdeligt lang tid siden, man valgte at sætte fokus på børns rettigheder. Og der står jo i børnekonventionen, at formålet er, at man skal føle sig værdsat, respekteret og fair behandlet. Ja. Så derfor så vil jeg lige læse nogle citater højt fra børn rundt omkring i Danmark. Jeg fortæller alle de voksne hemmeligheder. De fortæller dem altid videre. De forstår ikke, at det er vigtigt. Emma 12 år. Min mor bliver ved med at lægge pinlige billeder op af mig på Facebook. En dag tog jeg et billede af hende, mens hun snork sov på sofaen og delte det på Facebook. Det synes hun ikke var sjovt. Jasmin 13 år. De voksne i børnehaven skælder ud, hvis man gør noget dumt. Man bliver rigtig mange gange skældt ud. Man gør hele tiden noget dumt. Hele tiden, hele tiden. Mikkel 4 år. Min lærer spørger altid, hvad vi kunne tænke os at tale om. Og så vælger hun også det, hun selv synes er sjovt. Også selvom, at der var andre rigtig gode ting, vi nævnede. Rasmus, 14 år. Jeg smed min fars mobiltelefon i toilettet. Han blev rigtig, rigtig vred. Han spurgte mig ikke, hvorfor jeg gjorde det. Og lige var 5 år. Voksne er altså også kredsende. Det er bare ikke så tydeligt, fordi det er jo dem, der bestemmer, hvad der bliver købt ind. Nogle gange kan de faktisk slet ikke selv se, hvor kredsende de er. Sara, 9 år. Mm-hmm. Og i den forbindelse vil vi godt spørge jer. Kan voksne vide, om børn oplever at blive taget seriøst? Er børns perspektiv altid vigtigt? Kan man blive værdsat og respekteret, uden selv at vide, man er det? Og hvad vil det sige, at være værdsat og respekteret? Ved du det? Tja, det ved jeg ikke rigtigt. Så vi skal have noget hjælp? Det skal vi. Vi skal bruge jeres hjælp.
Camille, jeg vil egentlig godt høre dig. Ja. Ved du, hvad det vil sige at være værdsat og respekteret? Altså, hvis vi nu skal tage min personlige mening. Mm. Så hvis jeg skal føle mig værdsat og respekteret, så skal det være, at hvis jeg snakker til en voksen, eller også bare til en anden ung eller barn generelt, at det her med, at hvis jeg snakker til min mor, siger et andet problem, jeg har, så skal hun også lytte til mig, og måske også, du ved, prøve at hjælpe mig. Ikke bare lave den der sådan, åh, skat, det ved jeg ikke lige, snak med en anden. Så føler jeg mig ikke rigtig værdsat og respekteret. Eller at hun bare begynder at gå mega meget imod min mening, og bare sådan virkelig, ej, det er ikke rigtigt, det du står og siger, og det er forkert, og bla bla bla. Fordi det er jo ikke, altså, det er jo ikke indspillet med, at hendes mening er, sådan, er mere rigtig end min er. Nej. Nej. Jeg må sige, jeg er enig med dig. Ja. Og der er jo ikke noget rigtigt svar. Nej. Det er jo folks egen mening, faktisk. Det er folks egen mening. Ja. Den kan vi ikke diktere. Nej. Demokratisk samfund. Sådan er det jo. Ja.